Ja, det er det så mine rester. Vi kan lige starte med min fars rester. Sådan 2 bomber tilbage. Jeg fik en kunde skudt en bomber af på hans fontæne. 2. Så får jeg nogle heksøl. Og 2 medium heksøl. Så har jeg 2 kringelbrød. Og 2 store kringelbrød. Og 4 ledlys. Og 3 pakker Jumping Jacks. Og en stor. Så har jeg sådan 2 af de her små lortefontæner. Og så har jeg 3 jordsol. Så har jeg 6 Grumble Floors. Og så har jeg 2 Lotus Fireworks. Det er det værd tilbage. Og så det overrasker mig faktisk, hvor godt det her bomber var. Eller så det for det. Det var en meget skud dag. Så var min far bare derhenne. Det var vanvittigt godt. Det købte i Bilka. 3 for 100. Det er ikke det billigste, men det var virkelig pengene værd. Så er det sådan i forhold til en kongeball. Nå, ses.